Ensvinklede trekanter. Vi har ensvinklede trekanter her. Det kan vi se på angivelserne her. Og vi har nogle mål. Nu skal vi regne siden DE ud. Først finder vi forstørrelsesfaktoren. Det gør vi ved at finde to sider, der ligger ens, altså har de samme vinkler på hver side. Og det her tilfælde, så er det så